prøv lige at se et race vejr. Der er ingen vind overhovedet. Og kigger man hen imod klokken kvart over 11, klokken 12, så er der stadig 1 meter i sekundet. Så det er super, super lækkert. I dag, der skal jeg altså ind og løbe CPH Half. Mit startnummer, det er 364. Jeg glæder mig. Også lidt nervøs. Og her, der er pakket lidt drikkedunke med Carbo Race i. Og fra Pure Power, så de her, de er jo soft flasks. De er dejlige nemme lige at få trykket lidt i munden. Skoene, Vaporfly Next Percent 3, og så ellers så er min singlet hernede. Jeg løber fra FIF. Det er første gang, jeg får lov til at starte i et elitefelt. Godt nok er det Elite C, så den helt bagerste del af elitefeltet. Men altså, det er også en oplevelse, uanset hvorhen man starter. Så man har sin egen væskedepoter. Det er super lækkert, fordi det betyder også, at der nærmest ikke går 2,5 km, før der er noget vand eller et eller andet, man kan kaste ud, hvis nu det skulle blive varmt. Det er altid meget rart at have sådan et S i ærmet. Jeg har lavet en dunk med Carbo Race her. Der er 80 gram. Den går jeg pimper lidt af, indtil vi kommer der ind. 2 indie snacks. Jeg spiser den ene nu, og en bolle, lys bolle med noget Pollux chokolade. Og så skal jeg altså ikke have mere at spise. Så skal der altså lige fyldes Carbo Race dunke. Og der er 40 gram Carbo Race i, så den er en lille smule koncentreret. Men jeg kan heller ikke nå at løbe særlig lang tid med den i munden og suge. Så 2 mundfulde videre, så det skal bare være ypperligt koncentreret. Jeg tror faktisk også, der er 48 gram i, hvis jeg skal være helt præcist. Nu begynder det altså at komme lidt tæt. Man kan godt mærke, at man er, og jeg er i hvert fald ekstra nervøs. Hvad siger du? Ja, jeg cykler ikke så hurtigt. Det handler om at spare på energien jo. Og så er der spærret af. Det er helt underligt at køre, hvor der bare er ingen biler overhovedet. Her plejer der at være ret proppet. Og vand, det er ved at blive fyldt op. Det kan da godt være, at man har sine egne vanddepoter, men vi er gået seriøst helt dernede fra. Der ligger Frederiksberg Rådhus, og vi er der ikke engang endnu, så det ligger jo sygt langt væk. Det er her, vi kan få lov til at aflevere drikkedunkene, som man skal finde. Dernede, der kan I se, der står startnummerne. Så man finder sit startnummer, og så hælder man sin drikkedunke op i kassen. Jeg skal så huske, at mit nummer, det er 10. Så når jeg kommer forbi depotet, hvor der er et kæmpestort 10-tal, så er det altså der, mine Pure Power soft flasks, de ligger. Nu er planen for at aflevere Christines taske op ved back drop off. Og så måske se, om vi kan møde nogen, vi kender. Det er faktisk helt vildt at se så mange mennesker herinde. 27.200 løbere skal løbe Copenhagen Half. Det er ret mange, så det er selvfølgelig også klart, at de bliver nødt til at lukke vejen hele dag. Så det er dejligt. Vi burde have sådan en gang hver søndag, hvor alt bare blev lukket, så man kunne gå, hvor man ville. Det er faktisk ret rart. Så er vi ved at være. Så skal vi bare finde 2.711, det der Christine skal indlevere hendes taske. Og hvis Hasse han har fundet det i mellemtiden, så burde han også være der. Første løber fundet, det er Troels. Er vi klar? Ja, det er vi. Og så fandt vi Hasse og Camilla simpelthen. Første FIFA fundet, Lars selvfølgelig. Og så fandt vi altså også Martin, og se nu vælter det. Bjørn og Katrine er her altså også. Så er I glæder jer? Er I klar? Ja. Jeg er træt, måske. Det er også derfor, du har en Red Bull til lige at pifte op. Noget af det uden problemer. Nu er vi hernede. Jeg går ind, afleverer tasken, tisser af, og så er jeg sådan set klar til at gå til startstregen og give den gas. Det er modbydeligt varmt, så jeg overvejer lidt, om jeg skal tage solbriller på, bare sådan, så jeg kan slappe mere af i øjnene. Bare sådan helt, i stedet for, at man skal løbe sådan her. Det kan godt være, at det irriterende knive sammen hele tiden. Kom så, Jonas! Vi kommer nok ikke udenom det. Der skal en opdatering på bordet. Jeg kommer ind som sagt, og tiden, den officielle tid, er blevet 1:12:17. Med i den tid skal man lige tage i mente, at det er når pistolen den går,
Og når jeg løber over målstregen normalt, en PR vil jo altid tage min chiptid, når jeg passerer start og passerer mål. Så der er lidt at hente. Der går sygt meget kaos i starten. Jeg ved ikke lige, hvad arrangørerne har lavet eller tænkt. Der var ikke nok plads til alle dem, der stod der. Lige pludselig blev der bare før vores elite C, blev der bare kastet folk, som løb 1.30, 1.40, 2, 3, 4, 5 rækker. Det vil sige, at der var sygt mange mennesker foran, som løb langsommere, end hvad vi lægger ud. Det vil sige, at der var bare kamp om placeringen. Man måtte ud med armene, man måtte skubbe folk, de løb ind i benene på hinanden. Og fordi man så alligevel lægger lidt hårdere ud de andre, det var bare sådan en klump, der fuldtes ad. Så det tog lige en 5, 6, 7, 800 meter at komme ud af det her kaos. Finde sin gruppe, som ellers normalt vil være forholdsvis nemt, fordi man egentlig bare nærmest lægger ud med dem. Det gjorde man slet ikke her. Det er sygt nederen, og en lille minus til Sparta, for den det var sgu ikke så godt. Der skal sgu være mere styr på det. Altså Berlin gør det jo fantastisk. Der er ingen problemer. Der er masser af toiletter. Det er nemt at komme til startstregen. Folk står de rigtige steder. Altså der er sgu mere struktur på det i Berlin. Så det er... ja. Nå, varmen. Den var hård. Den bed. Den nev. That's the game for everyone. Jeg havde lidt i tanken til sidst. Sidste 800 meter. Kæmpe slutspurt fra min side. Fantastisk måde at slutte et løb på, i stedet for at det går den anden vej. Har en sidestik, kæmpe sidestik, 13 km. Højre side, omkring 13 km, ja. Må lige ned. Lige strække ud, 10-15 sekunder. Og så op i pace igen, men altså jeg kunne ikke ramme det samme pace. Men ind til kilometer 13, der ligger jeg faktisk på 3.21 spot on på alle kilometer tider. Føles godt i benene. Alt var lækkert, og fra kilometer 30, jeg kommer sidestikken, går det lidt ned ad bark. Fisketorvet, rammer vi en bark, den var hård, og så er der selvfølgelig også bare varmen generelt. Vi har fundet Allan. Hej min ven. Hej. How goes? Var fint. Er du træs? Ja, nej, ikke. Det er story for alle sammen. Der var bare kaos, og det var varmt, og det var... Pissevarmt. Ja, så et løb er et løb. Det er stadig sjovt at få... for fart i fuserne. Så nu skal jeg op og finde Christine. Og nogle af FIFA'erne, nogle top for running og... ja, slap af. Den får du altså lige selv lov til at sige. Jeg har fundet en subscriber. KTN. KN. KN. 2100. Altså, vi gik lidt snart om, hvorfor han overhovedet hedder det. Men nogle gange, så får man jo lavet et navn på YouTube, og man kan jo ikke bare lige ændre det. Så you gotta stick with it. Men Endnu en til samling, der siger, at det var et hårdt løb, så det må pege i den retning, kan man sige. Kent, uanset hvad, så er det godt løbet. Godt løbet. Vi ses. Det gør vi. Hey! Nu skal vi også lige hente Kirstines startnummer, og alt imens jeg nyder en grøn Tuborg. Det står, at du drikker en Tuborg. Ja! De havde ikke en Classic, det ville jo helst have haft. Vejene, de er stadig lukket, så Kirstine og jeg, vi går altså ude midt på vejen, fordi så slipper vi lidt for cyklister inde på fortovet. Der er sygt mange mennesker. Så lastbilen holder stadig det op. Så vi kan lige gå en 400 meter mere. Så skal vi altså ind på fortovet og gå rundt. Åh, det er dejligt det her. Jeg har fundet en elektrisk cykel. Åh, det er lækkert. Det er sådan en lille frynsegud, man godt kan give sig selv. Og så skal jeg også hjem og have en pizza slice. Det glæder jeg mig til. Så vigtigt nu at få nogle kulhydrater og nogle proteiner her efter løbet. Så har vi altså været inde og løbe. Racer er sluttet, og nu er det altså bare med at få lidt kulhydrater og protein indbords, så kroppen har den næring, den skal bruge til at restituere. Det var ikke en PR, der kommer en race day vlog selvfølgelig også, men et race at race, det er altid fedt at have nummer på maven. Og det bliver sidste gang, jeg starter et elite heat. Det er stensikkert. Men mere om det i den fulde race day video, der kommer i morgen, håber jeg. Måske i dag. Jeg skal lige finde ud af filmen rækkefølge og sådan noget. Men bon appetit! Christine og jeg, vi fik en lille smule travlt. Det er fordi, vi valgte at køre til Jylland. Der står to bowler og nogle forårsruller der, som vi skal spise. Og, så jeg har ikke lige fået redigeret videoen, så den kommer op en lille smule sent. Men jeg har siddet og tykket lidt på, jeg synes det er uheldigt valg af startsted. Sparta har valgt til CPH-hal. Det er ikke helt godt. Og så er det lidt irriterende, at jeg ikke kan se min chiptid. Men fordi jeg deltager i DM, jeg skal have fra startskuddet den går, der starter min chiptid. Det synes jeg er lidt irriterende, for man kan sige, at det jeg egentlig reelt set løber efter, er en PR.
Jeg tror, jeg har lavet en PR i dag, fordi det er jo nok omkring, tager mig 30-40 sekunder at komme op til startstregen, og så kunne komme videre. Så det, ja, det er lidt irriterende. Men uanset hvad, så tusind tak, fordi I så med. Like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi i morgen. Hej.